9.K2 var den tid, hvor vi har været så 9.K2 bare den bedste klasse i verden. 9.K2, det er bare den allerbedste klasse. Der er både søde piger og søde drenge, og det kan ikke blive meget bedre. Hej. Nej. K2 er en rigtig dejlig klasse. De er meget kloge. Meget seriøse. Ja, det er ikke der går homeboysene. Ja, det... 9.K2 er mega søde og kloge. Og 9.K2, de er sjove. Synes I er rigtig søde og rare at være sammen med og... Understand. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never. Så er der nogen, der er hamrende irriterende. Sådan fucking irriterende. Altså, Korea, de er meget bedre. De var nogle fucking kunstnere nede på K2. Fucking lortklasse, hvis det skal være. Jeg synes, altså ikke, de får noget skid. Rigtig dårlig klasse. Okay, 9.K2 er den bedste klasse, jeg nogensinde har undervist. K2'erne, de er jo altid glade for at høre musik derinde, og de arbejder jo virkelig godt. Og så er de jo den klasse, der er bedst til at fedte for læreren. Altid spændende at komme ind i 9.K2, fordi de finder på alle mulige pudsige, sjove, løjerlige ting. Og så er de næsten altid godt humør. Men 9.K1, nej, det var sgu K2. De er rigtig, rigtig søde. Og har været nogle gange rigtig flittige. Jeg er ikke i matematik, og det er en god klasse. Jeg tror, det er bedste, i hvert fald det, man tror, man kommer til at huske mest fra K2, det er nok, at de fagligt er utrolig dygtige. 9.K2, jeg kommer simpelthen til at savne jer så meget. Jeg har kendt jer siden, at jeg var den højeste i klassen, og lige pludselig er I vokset mig over hovedet, alle sammen. Vi har haft sindssygt mange dejlige oplevelser, sådan, så jeg lige nu slet ikke kan forestille mig, at jeg skal blive glad for en anden klasse, som jeg har været glad for jer. Jeg har jo altid gået og bladret jer med jer inde på lærerværelset. Det bliver en hård tid det næste skoleår. Det er en pisklasse. Værste lort, jeg har oplevet. Jeg vil hellere have analudplukket sig en krabbeslå, end jeg vil have børn. You touched my heart, you touched my soul, changed my life and all my goals. And love is blind, and that I knew when my heart was blinded by you. Have kissed your lips and held your head, shared your dreams and shared your bed. I know you well, I know your smell. I've been addicted to you. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. You have been the one. You have been the one for me. Hvor skal afdelingen af? Afdelingen af? Afdelingen af? Hvor skal afdelingen af? Afdelingen af? Afdelingen af?